Hejsa! I den her video, der vil jeg gerne fortælle jer om YouTube Kids, som nok er den sikreste form for YouTube for dine børn. Det er måske ikke alle børn, der vil være med på YouTube Kids, fordi hvis man har været på det rigtige YouTube, så synes man, at det er noget af en begrænsning. Fordi inde på YouTube Kids, der er der nemlig ikke alle videoer fra det store, fantastiske YouTube-land. Der er kun nogle særligt udvalgte videoer, som kommer igennem et meget lille nåleøje, som YouTube ligesom har et eller andet sted i maskineriet. Nu er jeg lige gået ind her på YouTube Kids. Det er i browser-computerudgaven. Du vil højst sandsynligt få mest succes med YouTube Kids på en app. Måske på en tablet eller et eller andet. Nu prøver vi bare lige at klikke her på, at jeg er en forælder, som gerne vil sætte det her YouTube Kids op for mine børn. Man kan nemlig både sætte kodeord, og man kan sætte aldersbegrænsninger på. For eksempel, er det et barn under 4, er det et barn fra 5 til 8, 9 til 12. Nu klikker jeg bare på den her 5 til 8. Jeg klikker lidt hurtigt igennem. Hvis du skal lave det her setup for dine børn, så skal du måske lige læse det hele. For eksempel så kan man på YouTube Kids gøre noget, der er lidt særligt for YouTube, som er, at man kan vælge, om man må søge videoer eller ikke kan søge videoer. Men nu prøver vi bare at sige, at det må man ikke. Der er nogle forskellige forældrefunktioner, man kan slå til og fra. Man kan også gå ind og ændre aldersgruppen eller slå søgefunktionen til senere, når man synes, at nu er børnene klar til at få lidt mere frihed på platformen. Så der er rigtig mange ting, man kan gøre inde på YouTube Kids. Som I nok kan se af klippene her fra YouTube Kids, så er meget af det animationsindhold, og det ser rigtig børnet ud. Så for de store børn, så tror jeg, at det bliver svært at affinde sig med kun at måtte være på YouTube Kids, og ikke måtte være på det rigtige YouTube. Fordi det er altså bare nogle helt andre type af videoer. Så især hvis man er vant til, eller hvis alle over i klassen er på rigtig YouTube, og man kun må se YouTube Kids som 13-årig, det tror jeg bliver en svær diskussion derhjemme. Men for de allermindste børn, der er YouTube Kids uden tvivl et meget bedre og meget mere sikkert sted at se YouTube-videoer end store og nogle gange lidt farlige YouTube. Så det kan jeg varmt anbefale. Tak fordi du så med. Vi ses!